JK Genbrugscenter er et sted, hvor at man kan være, hvor man kan finde nye og brugte byggematerialer. Primært vinduer og døre, men vi har også masser af andre byggematerialer. Det kan være gamle gulvbrædder, det kan være nye og brugte radiatorer, det kan være lidt køkken, lidt bad, gerækter og så videre. En del sten også, natursten. Det kan være sokkelsten for en gammel gård, det kan være kantsten. Det er meget tilfældigt, at jeg kom ind i den her branche her. Det var ikke noget, jeg vidste for 3 år siden. Jeg har været sygemeldt i et år med en depression og var blevet raskmeldt. Jeg var i gang med at søge job, men når først jeg fortalte, hvad jeg har fået drevet det sidste år med, så var der flere, der trak sig, og så tænkte jeg, hvad fanden der nu skal blive af mig. Så rent tilfældigt møder en kok, som ejede stedet her på det tidspunkt. Jeg mellem jul og nytår, min kone og jeg var ude og bytte julegaver, og jeg ved, hvem Jørgen Kok er. Han kom på en virksomhed, hvor jeg arbejdede i en del år, hvor han kom en gang om ugen og købte grøntsager. Så jeg vidste godt, hvem han var. Han vidste også, hvem jeg var. Han spørger mig, hvad jeg egentlig går og laver. Og så siger han, jeg laver ingenting, Jørgen. Jeg har været sygemeldt og raskmeldt nu, men skal jeg have fundet noget at lave? Og så siger han, rigtig travlt, om jeg ikke kunne kigge ud til ham efter nytår. Det laver vi sådan set en aftale om, så jeg siger ja til det. Og så tænker jeg, jamen, så skal jeg ud og flytte nogle vinduer for ham, og så er jeg jo i gang igen. Og så kan jeg altid tage den derfra. Men det viser sig, da jeg kommer herude, at han faktisk er interesseret i at sælge den. Og han sætter faktisk her, hvor jeg sætter den nu. Og så siger han, Lars, hvad, har du ikke lyst til at købe det her sted? Og det synes jeg lige umiddelbart ikke, jeg havde. Men det har jo så endt. Det er sin sag. Og jeg kørte også hjem og snakkede med min kone og sagde til hende, at jamen, han havde sagt Jørgen Kok, at jeg kunne købe det her sted. Om hun synes det var en god idé. Og det arbejder vi lidt på. Jeg fik nogle papirer af Jørgen, som jeg kiggede igennem, og fik ringet til min bank, og det var nok dem, der syntes, det var den dårligste idé. Men Birgitte og jeg, vi synes da trods alt på, at det kunne da godt være sjovt, om det kunne lykkes. Men banken fastholdt, at det var en dårlig idé, så det kunne det altså ikke. Så jeg blev takket nej til tilbud til Jørgen Kok, og så kører jeg herude fra igen og tænker, jamen, så skal jeg lave noget andet. Og så går der 14 dage, så ringer Jørgen til mig, fordi at hans firmamægler havde fundet nogen, som var interesseret i at købe det. Det er 2 gutter op fra Jylland, Lars Winter og Jens Winter, og de har noget, de kalder OK pris og byg brugt. De kunne godt være interesseret i at købe det, men de havde ikke nogen til at passe det hernede, så det var indgangsvinklen for mig, at jamen, så kunne det være, at jeg skulle passe det for dem. Men det ender med, at vi tre køber selskabet sammen. Og det er jo vældigt, det går godt, men som siger, så kan 3 være 1 eller 2 for mange, og det var et dårligt ægteskab. Så der skulle tages nogle hurtige beslutninger, enten skulle det sælges igen, eller en af de 2 skulle købe det, eller jeg skulle købe det. Og det ender efter et år med, at jeg køber de andre 2 ud. Og vi snakker stadigvæk sammen, og kan også udveksle, hvad hedder det, varer sammen, fordi at vi har forskellige varelager. Så Men selve konstitutionen ved at træde, det kunne jeg godt mærke, det skulle vi ikke være. Så i dag der er jeg alene om det, og det er jeg rigtig glad for. Det kan virke sådan lidt uoverskueligt, når man kommer ind i sådan alt her, det er, at der står varer over alt her. Og det er både store og små vinduer, det er terrassedøre ind imellem hinanden. Men der er jo en mening med det. Dem, jeg står med lige her, det er ude for en byggeplads, hvor at de ikke passede ind i de hulmål, de skulle være. Det er helt nye varer, som slet ikke kom i spil. Og dem skal jeg jo finde nogle nye ejere til. Der må være nogen, der kan bruge sådan en flot terrassedør der. Så det er opgaven. Hvis vi går dybere ind i hallen her, så bliver det jo ikke mindre overskueligt, men der står plastikvinduer, der står træaluvinduer, der står trævinduer. Der står helt nye vinduer igen der. Dobbelte terrassedør. Facadedør fra en boligforening, hvor jeg har købt alle facadedørene i. Der står en butiksdør der, som er pillet ud fra en faktavede. Masse gamle gulvbrædder. Det kan være private, det kan være virksomheder, det kan være producenter. Altså private, det kan være i forbindelse med, at de skifter vinduer og dør i deres parcelhus. Og så synes de, at det er måske for godt at bare køre på fyldpladsen. Så ringer de som regel til mig, og så sender de nogle billeder, og så vender jeg tilbage og giver dem en pris på, hvad jeg synes, at
det kan være værd for mig at købe. Så kom de hæve med det, så blev sat til salg, lagt på min hjemmeside. Det kan også være de større tømmermester, der er i gang med en vinduesudskiftning et eller andet sted i en boligblok, som ringer og siger, nu skal vi i gang med den her boligblok, og der er 200 emner i den, og det er noget, du kan være interesseret i. Og det kan så både være vinduer, døre, indvendige døre og terrassedøre. Og så ser vi, om vi kan lave en aftale. Det sværeste i det her med brugte vinduer i stor skala, det er logistikken, fordi at det er dyrt at få kørt og flyttet de her vinduer. Det skal skrues ordentligt på en palle, for at vi kan få det her ud. Og så lander det her, og så er det det samme som den private. Vi tager billeder af dem og lægger dem på hjemmesiden. Og den sidste kategori, det er producenter, som har helt nye og ubrugte vinduer i fejlmål, som ikke er kommet i spil. Og det synes jo, sådan, når vi tænker genbrug på den måde, så er det faktisk næsten den bedste form for genbrug. For her der får vi brugt noget, der aldrig har været brugt. Det synes jeg giver rigtig god mening. Fordi der har man fyret alt CO2 af, som man overhovedet kan, og i værste fald, så bliver det slet ikke brugt, så kan det risikere at gå til deponi, fordi at der ikke er nogen, der når for at tage sig lige af det her. Så der synes jeg, at vi har en rigtig god opgave. Egestolper fra et gammelt bændingsværk. Og det er sådan noget, der er... Jeg tænker, det her det er 100 år gammelt, og så har det nok været 100 år undervejs. Det synes jeg jo er mega spændende, sådan noget her. Og det skal også nok komme i spil igen. Det her har der været ild i, men selvom der har været ild i det, så er det stenhårdt indenunder. Det er ikke sådan noget, der bare lige brænder af det her. Så det skal også finde en ny ejer på et eller andet tidspunkt. Da vi købte virksomheden, så var der jo nogle gamle retrovask. De står her stadigvæk. Det kunne være, de blev moderne igen. Lad os se på det. Kan du mærke, at der sådan sket en holdnings- og modbearbejde, og håndtere tingene på i forbindelse med hele den her snak om klima og genbrug og miljø og så videre? Ja, jeg tror faktisk, at jeg mærker det hver dag. Jeg kan se, at der kommer kunder, som der ikke har været her før, som er meget bevidste om, at det er en god idé at bruge tingene igen, hvis de kan bruges. Jeg tror også, at jeg har været rigtig heldig, fordi at det er lige tiden nu, at man gør opmærksom på, at vi skal lige passe på de ting, som godt kan bruges. Så på den måde har jeg været sindssygt heldig, at jeg lige er landet i det nu. Politisk er der jo store kræfter for, at vi skal sørge for at bruge tingene ordentligt. Så her der har vi den bedste halv, synes vi selv. Det her, vi har i hvert fald et af alle de emner, vi har. Der står i hvert fald en af hver slags herinde. Og vi har gjort meget ud af at se, om vi kan finde gamle fyldningsdør med karm. Det kunne være den her, hvor de gamle håndtag stadigvæk er intakte. Der er sådan nogle håndtag, hvis man piller dem af, så kan man faktisk godt få nogle penge for bare håndtagerne. De er meget attraktive. Jeg har bare ikke tid til at stå og pille alle de der håndtag af. Et fyldningsdør uden karm, de er lidt svære at sælge, fordi hvad skal man med sådan en, hvis man ikke har en karm? Jeg tror, nogen køber dem, og så har jeg fundet ud af, at de faktisk bruger dem som bordplader. Nogle unge mennesker, der så synes, at det er smart lige at sætte nogle ben under, og så har de et bord. Helt gamle vinduer med masser af patina. De er svære at få fat i. Det er der nogen, der godt kan lide. Her er der gipsduk. Rigtig gipsduk. Det er nok blevet lidt umoderne. I dag bruger man mere sådan flamingoværk. Men det her, det er det rigtige gipsduk. Det her, det er det, jeg kalder for en hobbitdør. Det er den mindste dør, jeg har. Den er 1,79 m i højden, og det... Ja, skal man dukke sig, hvis man skal ind ad den. Hvis man tager sådan en dør som den her, nu skal jeg lige tage den ud. Så er den massiv. Den er 95. Den er 212. Og den kan, fordi den er massiv, så kan man faktisk... Den er ikke tappet sammen heroppe. Så kan man skrue de to skruer op. Løfte den der væk. Lægge et land ned, og så save den over her. Træk den med ned. Så har man ikke ændret noget på hængslerne. Og man har heller ikke ændret noget på højden af selve håndtaget her. Og så kan den her dør blive 1,91 m. Forholdsvis nemt. Jeg tænker, jeg har 100 branddøre. Fra BD30 til BD60 branddøre. BD30, det betyder, at den er 30 minutter om. Hvis ilden starter på den ene side, så må det tage 30 minutter, inden der er ild på den anden side. Og hvis det er en 60-dør, så er det sådan en time.
bliver typisk brugt i til fyrrum. Hvis der er nogen, der har et pillefyr eller sådan et eller andet, så kommer skorstenfaren og siger, at I skal have en brandør i. Og så kan de finde den her. Store partier, alle mulige forskellige slags. Ja, skal man bygge en ugestue, skal man bygge et eller andet, så bliver inspireret til noget. Det, som jeg bruger rigtig meget tid på herinde, det er, at jeg skal have taget billeder af alle de her emner, både på forsiden og bagsiden, og så skal jeg have det beskrevet for at lægge det op på min hjemmeside, så man kan se ude i et ganske land, hvad koster det her vindue, og hvor bredt er det, og hvor højt er det. Og efterhånden som de her isoleringskrav til nye vinduer, de er blevet som de er, så bliver det satme tungt at være skrothandler, brugthandler. Fordi sådan en vindue som det her, det vejer, den store, det vejer 85 kilo. Og det skal jeg have taget billeder af både på den ene og den anden side. Der er cirka 2.000 kvadratmeter under tag, og det er fyldt op. Når man kommer på pladsen, så er man velkommen til at gå i det hele her. Har man nogle spørgsmål, siger man til. Det kan virke mega uoverskueligt, hvis man ikke har været her før, fordi at nogen vil nok synes, at det står sådan fuldstændig hulter til bulter, men jeg synes jo, der er en mening med det, så jeg har lidt ved at finde rundt her. Men folk skal bare sige til, så hjælper vi. Jeg får kigget kunder igennem i forhold til min hjemmeside. Hvem er det, der er inde og kigge på den osv. Den typiske kunde hos JK Genbrugscenter er en mand, der er plus 45. Men jeg kan også se, at der er mange yngre, og der kommer jeg. Men når man kigger på facts, på tallene ude fra hjemmesiden, så er det en mand plus 45. Og jeg tænker, det er en, der også kan noget selv med fingrene.